Det er sådan en Det Den er hurtig. er ikke okay til det. Ja, det er ikke. Den lille svin, hun er også mere nervøs, når jeg rider, når vi selv rider. Jeg tænker også, at det er andre. Jeg var mere nervøs for dig, så det var mindre. Hun sådan var. En lang dag. Ja, det er 14 minutter. Okay, jeg kunne den godt alligevel.